Hej så folkens. Vi er tilbage. Jeg fik allerede grineflip af ham der baggrunden. Nej, stop. Dropbox kommer frem. Okay, det er træls. Okay, det er bare den bedste intro ever. Bare videre. Okay, i dag der spiller vi ind på Stjørby and Harry server, hvor vi spiller Build-It sammen med Jona og Anonym. Ja, Anonym. I får altså at vide, hvem man er. Se, han har sådan en delfinmaske på, mega fint, sådan noget, så virkelig fint. Okay, lad os join i spil. Kom herover til mig. Hvor er du? Okay, derovre. Hvor er du? Nummer 23. 23? Nej, det er den, jeg kigger på. Nej, men der er jo en ende. Vi skal jo ind i, hvor der er der kommer nogen. Hey, det er 7 hurtigt. 7. Hvor er 7? Der er 7. Jeg kan ikke tælle, men der er 7. Der er 9-7. Jeg kommer ikke ind. Jo, du gør. Nej, jeg gjorde. Sådan, nu kan jeg komme ind. Jeg kommer ind. Okay. Ja. Fint, vi spiller Build-It, og lad os begynde med det her pis. Og Anonym, han hedder Niklas. Jeg kan sige. Han er anonym! Hvad er det? Fint, internet. Undskyld. Virkelig undskyld. 5, 4, 3, 5, 2, 58, 49. Du snyder. Det gør jeg. Det vil jeg faktisk gøre. Klik Kat. You're too early. Så er der en, der skal katte efter mig. Butterfly girl. Pop. Hvordan skal man til bitch? Hallo, nej, vi optager, nej. Jeg skal bitch. Nej, ikke sige det højt. Undskyld. Undskyld børn. Hej alle sammen. Hvad hedder det? Hvad er det, hun har? Jeg fik det rigtigt. Hvad hedder den? Jeg siger ikke jeg noget. fik rigtigt. Ikke sige det, du skal ikke sige noget. Jeg er ikke sidst. Hvordan kunne det nogensinde være en bog? Fordi hun havde en bog i hånden, og så fløj hun rundt. Det er dig. Det er dig. Hvad? Oh my god. Det bliver svært. Okay. Kat. Du kan selv være en kat. Ej, jeg har dog en. Jeg kommer til at skrive fragt. Nu glem det! Nej, der er nogen, der har sagt, at han cheater. Hvorfor? Fordi han cheater. Hold op, jeg hader det. Det er ikke os, der har lavet det. Nej, men Niklas skulle tage at gøre det. Sig hvad? Jeg vil godt være det næst. Jeg ved ikke, hvordan man laver det her. Hustle. Horse. Men det er ikke en hest. Jeg føler, jeg lægger lidt. Sheep. Jeg kan sige, det har noget med jul at gøre. Turkey. Det er også noget med julemanden at gøre. Der var faktisk en, der gættede. Yes, jeg fik den. Nej! Okay, jeg vil Kan du ikke stave? Jeg ved ikke, hvordan man staver til det. Rensdyr, reindeer. Hallo. Jeg kom til at skrive sanddeer. Det var det bedste rensdyr nogensinde. Jeg havde fået det rigtigt. Jeg kom til at skrive sanddeer. Best reindeer ever. Du må ikke gøre krig med mig. Hvad er det nu? Det var ikke sne. Jeg ved det godt. Kaskelot. Jeg kan ikke stave til det. Jeg kan sige det ikke en kaskelot. Kaskelot val. Jeg skrev det for dig. Ja! Nå, jo. Nej, jeg skrev med W. Hvad er det? I gør ikke grin med mig, jeg sagde I ikke skulle mobbe mig. Men vi har ikke mål med det.
sjovt! Jeg fik en svær en. Jeg ved det. Hvad er det? Jeg har en hjul at gøre. Magnet. Nej, det er ikke noget med hjul at gøre. Det er noget med tænder at gøre. Ja, jeg skulle til at skrive mustache. Det er noget med noget folk Jeg ved det. Jeg kan ikke huske noget det. folk med noget folk med Bøjle. En bøjle. Bøjle. Hvad er bøjle på engelsk? braces. Braces. Du er tæt på. Jeg Det er skal til sidst. Yay. Jeg kom til at skrive races. Det er bare det bedste det her. Det er noget sindssygt. Okay, jeg skal have den her dimmer. Cat. Den her, og så skal vi have... Cat. Ja. Here. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tage. Den her. Og så tager vi det der. Ja, fint. Er det Simpson? Ja. Er det Homer? Ja. Så laver vi... Jonathan, du er meget skrev Here. Jeg tager det med stort H. Din dimmer. Jeg skal... Og jeg ved det. Han har lige sagt det for os alle sammen. Hvad? Det virkede ikke. Okay, fint. Lad os lige lave sådan noget her. Platypus. Han fik det. Ja, jo. Done. Det var det bedste, det der. Den der... Hvad? Here. Finger! Nej, du skal lave noget andet. Nej, det er virkelig, det ligner mega meget finger. En finger med ring på. En hånd, der peger. Jeg skal tage let. Hvad? Jeg fik rigtigt! Jeg gættede bare, så fik jeg rigtigt. Hvad sker der? Hvad? Nej, jeg kom til at skrive det med H. 3? Det vil sige, at du skulle sætte 3. Jamen, det kom jeg til at skrive. Okay. Hvad laver ham her? Han er en fart. Jeg skrev TH, kom jeg til. Fred? Jeg kom til at skrive forkert. Nej, jeg fik glip af det. Jeg var på toilet. Jeg vidste ikke engang, du gik på toilet. Jeg skal tisse. Videoens højdepunkt. Det er jo ikke Pink? Hvordan kan det der være en pingvin? Hvis der kommer en smoking, så kan det godt være pingvin. Jeg ved det. Jeg ved, hvad det er. Se mig det. Ups. Nej, det var ikke en anden ved på. Okay, jeg var det simpelthen cheat. Hvad er det? Gå din vej, anonym. Det ligner Hvad er lidt et det? headset. Det ligner lidt et headset. Var det ikke Hvad er det? Det er verdens grimmeste ting. Med akkordsvind. Jeg ved det. Hvad er en vippe på engelsk? Det var ikke en vippe. Dimmer. Der er en, der har gættet det. Cheater! Jeg anmelder ham. Kan du ikke? Jo. Du kan anmelde ham. Click of cheating. Vacuum. Hvad er det? Hvordan kan det der være nogensinde? Vacuum. Hvad er det? Støvsuger. Støv! Fint. Hvordan kan det nogensinde være en støvsuger? Altid når jeg skal skrive fart, altså input, det skriver jeg altid fairy. Færdig? Yay, feer. Ferie findes faktisk. Jeg ligger næsten sidst. Jonathan, vi ligger den sidste plads. Yay. Altså, hvad er det? Jo, vi ligger den sidste plads. Der er en Prøv at se. på minus 1. Nej, det... Hvad kan det være? Finge. Thingy.
Monokkel. Jeg ved ikke, Hvad hvad kan det det var være? til det. Versus. Det var ikke... Det har jeg allerede skrevet. Hvad er det? Det er en Pokémon. Hvis det er det rigtigt, Pokémon, ja. hvis det er det rigtigt, så skylder vi 20 kroner. Okay, det er ikke rigtigt. Vi var ikke med på det. I kan jo bare grine med mig. Hvad sker der for ham der? Jo. PlayStation 3, 4, 5. Doktor. Se hvad jeg skrev. Stopwatch. Hvad er et stopwatch? Nå, det er et stopur. Det man bruger til at tage Nå, tid. stoppe. Ja, jeg blev nummer 3. Jeg tabte ikke. Jeg tabte. Jeg tabte ikke. Ja, jeg tabte. Vi tabte. Yay. Okay, men det var alt for Build sammen med. Nej. Nej. Nå ja, sammen Sammen anonym. kun sammen med Anonym, det passer. Jeg er ikke vant med det her nye ting. Ja, heller ikke. Ja, men det var virkelig sjovt, at lave videoer sammen med dig, Niklas. Nej, Anonym. Ja. Sagde mit navn. Nu skal du dø. Okay, men ja, det var Build. Og vi er Carl Jone Gaming. Der er ikke efterfølger mig. Og vi ses en anden gang.